Her ser vi maleriet Trefoldigheden, som er malet af Wilhelm Marstrand i 1866. Ja, lad os starte med at se, hvad der er på billedet. I forgrunden der ser vi Christian 4. her, lige her. Og så ser vi også mange af hans næstkommanderende eller underordnede omkring ham. Og så også den her lidt mindre lavere arrangerede tjener, som sidder her. I mellemgrunden der ser vi sådan alle soldaterne og så videre rundt på skibet, og også nogle døde mennesker, som for eksempel her, og måske også lidt døende herover, som måske har kæmpet sammen med Christian 4. Og det vi så ser i baggrunden, det er så det svenske skib og det svenske flag og masterne på de svenske skibe. Så er der også perspektivbilledet. På billedet kan man se sådan en perspektiv fra sådan frøperspektiv eller sådan en normal perspektiv. Og det giver sådan en følelse af, at han er stadig en stor mand, men at man stadig sådan ser, som om man selv er der. Det vil sige, man sådan kan sætte sig ind i billedet, men samtidig sådan vide, hvad budskabet er med, at Christian den 4. han sådan er optegnet heldigmodigt. Lyset og farverne, de er med til at symbolisere, hvad der er på billedet her. Og som vi kan se her, så er det sådan Sveriges flag, det er meget dækket af skyer og sådan ikke så oplyst som det danske flag, som vi for eksempel ser her, der er en blå himmel omkring her. Og det viser ligesom, at den fremtid Danmark er på vej imod, altså sådan en lysere fremtid med den her heldigmodige konge. Og det giver sådan et gudperspektiv, når man ser, at det er sådan en naturlig lys, der skinner ned på ham, og han bliver sådan helt oplyst og hvid. Og man ser sådan den her blå farve, som er den her traditionelle kongeblå farve, som ligesom identificerer, at han er kongen. Der er meget bevægelse i billedet, så man kan se, der er ikke ret meget ro rundt omkring på billedet, og især den her damp, det giver sådan lidt en følelse af hvad skal man sige, at der er kamp, og der er måske lidt uro omkring det her, lidt sådan kaotiske tilstande næsten, så man kan klart sige, at det er meget dynamisk billede, hvor der hele tiden sker noget. Så er der også nogle symboler i det her billede. Vi ser for eksempel Dannebrog heroppe, som ligesom giver den her nationale stærke følelse, og ligesom at vi er samlet i et fællesskab. Og så ser vi også den polstrede stol her, som ligesom også er lidt med til at undertegne Christian 4's status, og hvor velhavende han er. Og så ser vi også lidt røghal, som ligesom er med til at give en opfattelse af, at der er måske kamp, eller der er lidt kaotiske tilstande og sådan meget uro. Og så ser vi også til sidst, at selvom det her det er faktisk et billede, der er malet over en hændelse fra 1845, så står der hernede, at den er malet i 1865. Og det er ligesom også et godt symbol på, at Wilhelm her, han malede om Danmarks storhedstid, dengang vi kunne slå Sverige og så videre. Så det vidner også om en af de der karaktertræk, der er for romantikken og guldalderen. På billedet kan vi så se en masse skibe, hvor dem, der er i baggrunden herom bagved, har nogle svenske flag. Det skib, som det ligner, vi står på, har et dansk flag. Og det danske skib her, det har 2 etager, hvor der ovenpå står en masse mænd, og nogle af dem sidder også ned. Og på den nederste etage, der står der også en masse mænd. Og i midten af det hele, så står Christian den 4. her. Og han har et sværd i den ene hånd, som er bare ned mod gulvet, hvor den anden hånd, den er simpelthen bare op mod himlen, hvor han også kigger op. Rundt om ham her, så står folk nærmest i en cirkel rundt om ham, så han ligesom er i centrum. Og skibet, det virker meget kaotisk, og det virker ikke som om, der er vildt meget styr på tingene, hvor man også kan se, at der ligger og ruder ting hernede på gulvet, og folk styrter rundt, og der ligger nogen og besvimet, og det ligner egentlig bare, at de er i kamp. Billedet er malet efter søslaget på Koldberg Heide, som var et slag imellem Danmark og Sverige. Og maleriet søger at gengive det heroiske øjeblik, hvor at Christian den 4. han rejser sig op igen efter at have fået en splint i øjet, og folk egentlig troede, at kampen så var slut, men så rejser han sig og ligesom manerer til fortsat kamp. Temaerne på billedet er både sejr og mægtighed, som man kan se ved, at Christian den 4. han rejser armen op i luften for sådan at bevise, at han på en måde har vundet, og han har magt. Magten kan også ses ved, at folk i mellemgrunden, de står og peger på ham og rigtig kigger. Og så ses der også et tema af nationalitet på grund af Dannebrog, som er heroppe, som er fremhævet, hvor det svenske flag i baggrunden her, det er lidt sløret, og man kan ikke rigtig se det. Så også til perspektiveringen. Guldalderen gik meget ud på at vise alt det gode ved sin nationalitet. Det var meget vigtigt at vise alt det gode ved det danske land. Det ser vi også på det her maleri her, hvor man kan se, at den danske konge, Christian 4., har kæmpet bravt mod Sverige en hel dag. William har malet det smukkeste øjeblik på dagen, hvor Christian han blev hyldet efter at have kæmpet mod Sverige.
Man kan se en forbinding på øjet, fordi at han blev ramt af nogle splinter tidligere på dagen, hvor han begyndte at bløde ud af øjet, og så ud til at tabe kampen. Men han rejste sig op og fik dem alle til at kæmpe videre, og det endte med, at de vandt. Derfor er det et meget, meget smukt øjeblik på dagen her, hvor vi også ser, at de har besejret Sverige. Der er også mange kendte kunstmalere fra denne periode. En af de mest kendte malere i denne periode er maleren Christopher Wilhelm Eckersberg, som vi allerede har analyseret nogle billeder fra. Andre meget kendte malere er I.T.H. Lundby, Christian Købke, Wilhelm Marstrand, Wilhelm Hammershøi, Otto Backe og Bertel Thorvaldsen. Vi vil umiddelbart ikke sige, at der er sammenhæng mellem kunstnerens virkelige liv og hans maleri, da det er meget en hyldest til Danmark og Christian den 4., så derfor er det ikke noget med ham selv at gøre.